altså her hos os, der er plads til alle. Lige fra den allerbedste til dem, der har nogle udfordringer med det ene og det andet. Og de deltager på lige vilkår sammen med alle andre. Frederik kan gå og løbe rimeligt. Hans højre fod, den drejer lidt ind over, sådan, og hans hånd, den kan han kun bruge som støttehånd. Han er født med noget, der hedder hydrocephalus, og det er væske i hovedet. Det døjer han ikke med i dag, for der blev indlagt et dræn. Men i forbindelse med operationer, så blev der lavet en lille fejloperation, så han fik en ridse i hjernebarken. Vi vil godt favne bredt. Vi har som en af tingene, som vi kalder vores klub, er her plads til alle. Og det er der også. Og derfor er det dejligt at se, at spillere som Frederik også kommer og er glade for at komme. Han kan sagtens stå og gå og flytte sig. Måske lidt mere stift end de andre. Men og så med hænderne, der spiller han alene med venstre hånd. Han har fundet en fidus med at holde bolden med tommelfingeren på battet. Så når han skal serve, så kaster han op sådan og slipper, og så spiller man sammen, så han med venstre hånd gør begge dele. Jeg har selvfølgelig snakket med forældre, når vi har børn med specielle behov, og sige, hvad er der af ting, vi skal være opmærksomme på. Men vi prøver ikke at gøre noget særligt. Altså, vi prøver selvfølgelig klar over, hvad det er, at der kan være udfordringer, men vi prøver virkelig at lade dem deltage på lige vilkår med alle. Så det er rigtig godt, at de er så rummelige, og at Frederik også kan være med. Og der har faktisk slet ikke været stillet spørgsmålstegn ved det. Tværtimod, man har spurgt til, om ikke nok Frederik også vil være med, og om ikke godt vi kunne se muligheder i, at Frederik kunne være med. Når vi virkelig gør en indsats for, at det skal kunne lade sig gøre, så også der bliver lagt mærke til det og få sådan en pris. Det er i hvert fald noget, vi er rigtig stolte af.